Inden for rygende 9. runde i 3F Superligaen bød både på et intenst derby i Brøndby, Premier League stjernestøv i Lyngby og to mål mere af Silkeborgs brandvarme Alexander Lind, der dermed tangerede en gammel Superliga-rekord. Velkommen til Rundt om Runden. I Lyngby fik vi set giraffen. Det er en af de største stjernenavne, der nogensinde har spillet på Superliga Græs, Gylve Sigurdsson. Den tidligere Premier League-stjerne Gylve Sigurdsson gjorde mod Vejle comeback efter 2,5 år uden for topfodbold. How was it to enter the field? Strange. Islændingen måtte dog se starten af kampen fra bænken. En start, der var tæt på at blive perfekt for Lyngby. Der går den direkte vej. I første omgang ikke offside på Gytkær. Gytkær kigger op. Gudjonsen ligger der. Opsamling Chukwuani! Meget tæt på 1-0 til Lyngby. Vejle overrumplet efter små 7 minutter. Kampbilledet i resten af første halvleg skulle til gengæld vise sig at blive et helt andet. For her var det Vejle, der svingede taktstokken. Barry til bagerste. Den er god og spektakulært. Smidt afsted på tværs af straffesparksfeltet. Det var helt instinktivt fra Kirkegaard. Det havde godt nok været et flot mål, hvis det var gået ind. Gudjonsen kommer for langsomt afsted. Provsgaard bryder, og det giver de tre forreste en mulighed. Kirkegaard direkte. Flat læst af Kirkegaard. Unuka godt kom fri der. Det gør han også. Unuka tvinger en redning ud af Kickenborg. Ja, der viser han altså også sin hurtighed, Unuka, på løbet af om ryggen på Pascal Gregor. Lyngby havde godt af en pause. De startede anden halvleg, som de startede den første. Og denne gang var der udbytte. Komarov. Det er godt gået videre. Måske lidt tilfældigt, men det lykkedes. Gudjonsson! Det er de lettere mål for en angriber at score, når man bare kan løbe ind i en hårdt slået bold og bare sætte indersiden på den. Så skulle Vejle til at jagte, og det behøvede de kun at gøre i lige godt 6 minutter, før der igen var balance i regnskabet. Esatolahi er ikke helt tosset. Der krabbes rundt derinde. Barry Kirkegaard! Lyngby kan simpelthen ikke få den væk, og så er Vejle tilbage. Tilbagevendte Kirkegaard på tavlen i Superligaen for første gang. 1-1. Hurtigt modsvar for Vejle. Fuldstændig som i deres seneste kamp mod Randers. Med 20 minutter igen gik Lyngby efter sejren. Og så var det blevet tid til, at aftens store hovednavn kunne entrere. Med 318 Premier League-kampe under bæltet. Og med adskillige islandske landskampe. Siger Superligaen velkommen til en af de største stjernenavne, der nogensinde har spillet. På Superliga Græs, Gylve Sigurdsson. Indskiftningen førte ikke det store med sig, og til sidst var det i stedet gæsterne, der var lige ved at løbe med det hele. Unuka! Det er en dejlig hovedstød chance, præcis som man kunne ønske sig at få den serveret. Men han hætter forbi mål. Der var Vejles mulighed for at nipnappe 3 point med hjem til Nørreskoven. Sidste sæsons overlever og denne sæsons oprykker deler i porten i en kamp, der nok mest vil blive husket for Gylve Sigurdssons debut. I'm still a long way away from full fitness. Just in terms of sharpness and kind of being able to play 45 or 60 or 90 minutes. I'm still a lot of work to be done in the next couple of months. Tid skal der til, men tag ikke fejl. Der er store forventninger til islændingen i Lyngby. Jeg tror, om en måned eller halvanden, så ser vi en rigtig, rigtig dygtig Gylvi. Og hvis vi bare kan få en brygdel af mig i Premier League, så venter der store ting for ham, tænker jeg. Han har allerede vist noget på træningsbanen, som vi har ikke set før her i min tid i Lyngby i hvert fald. Jamen altså lige nu, der er det eneste, der kommer i hovedet, det er Lind, fordi det er det eneste, jeg har hørt på hele ugen. Ja, Alexander Lind var på alle slæber, da Silkeborg hjemtog imod Viborg. Den knivskarpe angriber havde chancen for at tangere Bo Nielsen og Miklos Molnar stime på mål i 7 kampe i træk. Og Alexander Lind, ja, han skulle være på spil allerede efter 17 minutter, kampens første afslutning, men Lukas Lund i Viborg-målet stod i vejen. Efter en halv time spil var det igen Lind, der var på spil. Søren Tingstedt med et lille træk, en afslutning, og hvem dukker op? Selvfølgelig Alexander Lind.
Viborg-keeperen, der parerer den direkte ud i skoen på den brandvarme angriber, der tangerer Bo Nielsen og Miklos Molnars målstimer. Silkeborg, ja, de gik til pause med en 1-0-føring, men efter pausen, ja, gæt hvem der så var på spil igen, Alexander Lind. Du lavede en lidt anderledes jubelscene dernede i dag. Er det en, du har gået og øvet lidt på træningsbanen, eller hvad? Nej, det var faktisk et Busses kæreste, der skrev til mig, det er fordi, vi har lidt moves på dancefloor, så vi aftaler at lave den der, hvis vi scorer 2. Hjemmeholdet var ikke færdig med at presse på. Igen var de i offensiven. Anders Klynge dukker op, men forbi mål. Efter 71 minutter takkede Alexander Lind af, og det var med stående bifald fra hjemmeholdets fans. En rigtig god kamp af den uhyre målfarlige angriber. Viborg forsøgte at få den reducering, som de havde drømt om. Said med et indlæg over det bagerste rum til Bundgaard, men over mål. Så er jeg jo blankt om, og så skal jeg bare holde hovedet lidt mere koldt. Det er ærgerligt. Det sluttede 2-0 til Kent Nielsens tropper. Og hovedpersonen i showet var Alexander Lind. Og så målet til 2-0, det er en omstilling, I kommer afsted i der. Altså, hvordan er det inde på banen? Hvordan oplever du det? Jamen, det hvor vi igen kommer afsted, og vores Søren, han faktisk for en gang skulle godt kunne spille bolden, synes jeg. Men han var på kassen igen, men hvor den falder ned til mig, så kan jeg fint prikke den. Er det noget, I lige har prikket til hinanden i omklædningsrummet, eller hvad? Der er Søren, det var fint, du lige... Ikke endnu. Men jeg tror lige, jeg kommer til at sige det til ham. Er han den mest effektive angriber, du har haft i Silkeborg? Ja, og jeg tror, at nogensinde. Altså den periode, han er inde i, hvis du sætter ned og ligesom kigger på, hvad der er afslutninger, så er det en meget, meget, meget høj effektivitetsprocent, han ligger på. Så det er han den mest effektive nogensinde, jeg har haft. Ja, det er en træls følelse. Det var ikke godt nok. Og når man ikke sidder der 100%, og bare generelt er der 100%, så er det et svært sted at være, fordi de spiller hurtigt af den her bane. Det gør det ikke nemmere på nogen måde. Vi vidste, hvad vi gik ind til, så ja, det er ikke godt nok. Det her, det bliver et kæmpe brag. To mandskaber, der kommer til at stå rigtig godt over for hinanden. Og det her med, at det er nummer 1 mod nummer 2 i Superligaen, Brian, det kan godt være, at det lyder lidt som noget nørderi, men det betyder jo noget. Ja, det betyder alt. Altså, en ting er, vi plejer altid at sige, formen går ud af vinduet, når du spiller sådan nogle derbyopgør, men det er klart, dramaet, intensiteten, spændingen for ikke bare den her kamp med hele ligaen, den er mere interessant, når det er nummer 1 mod nummer 2. Vassbakker, det er der masser af muligheder, det er en kæmpe chance til Brøndby. Wallis. Og det er den afslutning af Storm Kleiber, og så er det en klasse redning af Kamil Grabada. To udsøgte detaljer her. Der kommer Divkovic til Divkovic. Herover ligger Wallis. Hænder på tværs. Vafro og Radosevic, og så står det 1-0 til Brøndby. Det er vikaren for helvede, som vi i årenes løb har talt så meget om. Jeg tænkte, hvis han kunne ramme den ordentligt. Han er egentlig højrebenet, men den der, den holder han godt ned og trækker den ned flat til venstre for en chanceløs Kamil Grabada. Divkovic og Wallis her. Ny kanonredning af Grabada. Divkovic, kvistkronen ligger derinde. Det gør Ohe også selv. Det er en kæmpe mulighed til Ohe Omoyuanfo. Jeg ved ikke, om han ser Wallis. Det kunne godt være, at han skulle have lavet ham afslutte. Skal I i virkeligheden afgøre den her kamp allerede i første halvleg og være foran med mere end en enkelt ved pause? Ja, det føler jeg. Den her kamp, den kunne have været forbi efter 45 minutter. Det må vi også erkende. Brøndby måske lige nu ved at falde i den fælde og gå lidt ned i fart. Øj! Et klap derfra. Gonsalves 1-1 på Brøndby Stadion. Det er en løs bold. Det kommer ud af ingenting. Og det er de individuelt for gode til FC København. Det ved vi. Udligning. Og så vil jeg sige, med far for at gentage mig selv, det var lige nøjagtigt det, jeg tror Jesper Sørensen frygtede, da han kom ind til pause her, at de ikke udnyttede det momentum, de havde i første halvleg,
hvor ført 2-3-0, og nu er der vender kampen fuldstændig på hovedet. Valis til Divkovic. Ankersen på jagt. Der ligger Ohe. Hey, hvor er det godt mål, det der. Igen er Valis og Divkovic involveret. Det er fjerde kamp i træk, da han scorer. Brøndby-kaptajnen Ohe. Og må jo han få. Jeg prøver lige at se det opspil. Altså, den her indenomsbold fra Valis til Divkovic. Og det her med at slå den i løbet, hvilket er det sværeste ved et indlæg. Sådan et klasseindlæg. Den her, den er fæld, er bare forvandlet til perfektion. Vælger Nussi til Oskar Sand og lægger den til Rooney, og så står det 2-2 på Brøndby Stadion, og det minder lidt om det første mål, de udlignede på FCK. Det er lidt løse hænder dernede af Brøndby-spillerne, og så siger det bare smak, smak, smak. Og endnu en scoring af en af de her mange offensive, dygtige spillere hos FC København. Falk tager den med sig rundt, væk fra Daniel Vaz. Der ligger Klaasen. Oskarsson ligger der også. Rooney! 3-2 til FC København. Rooney Bagdadji med 2 mål og et stolpeskud på 4 minutter. De koger simpelthen dernede i Brøndbys defensiv, og den løse bold bliver sat ind af den unge svensker. Fuldstændig vanvittig afslutning, det her. Altså et nærmest et Brøndby-mandskab, eller jeg vil sige, der forsvar, der fuldstændig kollapser her. Og den sikkerhed, der var i første halvleg, jamen den er bare ikke til stede her. Rooney, hvordan føles de her 3 point? Så jævla vigtigt. Jeg har svært at snakke nu, fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men det er 3 vigtige point. Du ved, derby og du ved, om første plads. Så det er så skønt at ge tilbage til alle fans, som kom hit. Du ved, jättevigtige 3 point hem til hem, ja. Så. Hvad tænker du om, at I ender med at tabe det her derby? Det er helt sindssygt. Det er helt sindssygt. Vi giver dem 2 mål. Vi kommer foran 2 gange og giver dem 2 mål. Det er helt sindssygt. Hvad er din analyse af, hvordan I kan falde sådan sammen til sidst? Falde sammen. Tilfældet det sidste mål, men vi giver dem 2 mål væk. Det forstår jeg ingenting af. Hvad tænker du egentlig om, at I leverer den første halvleg, og så alligevel har et comeback i jer efter pausen? Ja, men det siger mentalitet. Vi ved godt, hvad der er i det her hold, og vi ved godt, at vi har altid troen på, at vi kan vinde fodboldkampe, og vi kan få resultater. Så rigtig, rigtig stærk anden halvleg, rigtig flot comeback flere gange. Det østjyske lokalslag i Randers blev en gevaldig tur i rutsjebanen. Følelser, frustration og masser af frispark, men ikke ret meget kvalitet. Ja, jeg tænker, som tilskuer, at det nok har været en kedelig omgang fodbold, bortset fra de sidste måske 10 minutter. Randers defensiven har lignet et velgørenhedsarrangement det meste af sæsonen, men her er det blevet strammet op. AGF var de spilstyrende, det bedste hold i første halvleg, men chancerne var få og små. Michael Andersson forsøger sig. Andersson var igen AGF's farligste spiller. Hjemmeholdet kom ikke meget frem, men de har i Koulibaly fået en trussel på raketbenzin. Hans acceleration bringer AGF i ubalance. Ivorianeren sætter Odé op. Og så er der mål til Randers FC. Steffen Odé, der formmæssigt har virket til at være på vej fremad, sparker knæstørt hjemmeholdet i front på deres eneste afslutning i første halvleg. Selvtilliden hos Randers bare voksede. Daniel Høgh er totalt blank foran mål og rammer tværribben. Jesper Hansen følger dog bolden til dørs. 83 minutter spillet, Randers med endnu en standard. Denne gang er det den anden stopper, Dammers, som truer. Patrick Mortensen havde leveret en kamp til glemmebogen, men med få minutter tilbage er han der, den snu AGF-kaptajn. Karlgren kommer for sent. Mortensen ryger i græsset. Straffe. Mortensen tager selv ansvaret og hugger læderet i netmaskerne. 25 ud af 26 af karrierens straffespark har han scoret på. Så lugtede AGF 3 tiltrængte point. Tingager stanger til bolden, og på stregen kommer Dammers med en livredder. Lige for støvlesnuden af Patrick Mortensen.
rutsjebaneturen i Randers ender i en uafgjort. En uafgjort, ingen af holdene var tilfredse med. Vi er selvfølgelig ikke tilfredse. Det er vi ikke. Vi tog herned for 3 point, og det, ja, det er vi selvfølgelig træt af, at vi ikke fik. Men ud fra kampen, så synes jeg, 1 point er okay. Og du går hjem med 1-1 og sådan nogenlunde tilfreds følelse. Ja, men det er jo det, der er lidt underligt, for det gør jeg jo ikke rigtigt. Men omvendt, så står jeg også og kunne have fået 0 point. Så et eller andet sted, så skal jeg jo være tilfreds, men jeg synes, at det lå til 3 point til os i dag. Jeg er ikke super tilfreds, men skal måske være det. De forventninger, der er skabt til jer i forhold til det, I leverede i sidste sæson, synes du, I lever op til dem? Nej, det gør vi måske ikke, jeg synes også, når du ser på den stamme, der var sidste sæson, så har vi solgt, 3 spillere, 2 af dem fra start, eller hvad ikke, og vi har Mads Emil ude, vi har Kevin Jakob ude, som også har været gode, og ikke at det skal være nogen undskyldninger, men vi har også en masse nye spillere, vi har fået ind, og det tager noget tid, og i dag spiller vi en ny formation i forhold til, hvad vi har plejet at gøre, så ting tager tid, og jeg er egentlig rimelig fortrøstningsfuld og rolig omkring, at vi nok skal begynde at peak på et eller andet tidspunkt. Simsir får plads. Joe fri! Og med en stor opbrænder. Flaget er i vejret. Ja, okay. Og han bliver reddet fra røde kinder. Joe forsøger at finde positionen. Paulinho, det er smart lavet af Paulinho. Gode detaljer. Simsir bliver blokeret til sidst. Og selvom de har været dygtige OB til at beskytte deres keeper, så den går ikke en halvleg mere det. De skal kunne være dygtige til at spille med og få aflastet den her bakkæde. Simsir, bundhilsen. Paulinho, indlæg, men ikke med den præcision og kvalitet. Der ligner en hånd på, måske en skulder fra Mauritsen, og straks står alle FC Midtjyllands fans nede på endetribunen og skælder ud. Ups. Ja. MCH Arena holder vejret. Sundberg har set, hvad han vil. Og efter review dømmer han straffespark. Joe trisser langsomt og omhyggeligt til bolden. Og banker den ind midt i målet. FC Midtjylland starter bedst i anden halvleg og kommer foran med 1-0. Den nye stjerne, Joe, er på tavlen igen. Ja, der skal alligevel noget mod til at sætte den lige i mavehøjde midt i målet. Men tager sig altså på, at Martin Hansen laver et udfald, og det gør målmænd jo for det meste. Det starter meget godt. Al-Hajj, Kadri, de to kombinerer normalt rigtig fint. Øj! En god chance udligning! Don Dietzen hakker til den første gang, og lynhurtigt finder OB en vej tilbage i kampen. Det hele er lige igen. Det er spøjst. Altså en ørkenvandring. 45 minutter i forhold til chancer. Så skal vi lige love for, at vi har fået antændt den fodboldkamp her. Ja, han som blev i hvert fald lanceret der. En af dem, der er hentet i sommer. Osorio. Oh, uden den afslutning, der lister sig forbi. Og alle var sat skak. Også Hansen i målet. Dalsgaard. Og mod Cho. Han får en klassisk Cho-hovedstødschance på et af de her fine indlæg. Gabriel. En mod Cho! Kæmpe chance til Cho. Der skulle have gjort sig til dobbelt målscorer og sikre sejren for FC Midtjylland. Ja, her hviler de lidt. Moritz kommer ikke ud i pres på Gabriel, og indlægget ligger super godt. Gabriel. Og Chalice! Chalice smider trøjen, og FC Midtjylland smider nerverne. De var på vej mod endnu et middelmådigt Leverkusen resultat her i Herning. Og så kan de alligevel stikke afsted med alle 3 point. Sæsonen kan være vagt til live igen for Ulvene. En glimt af kvalitet efterlyst, og det fik du her. Hansen Selig er bokset væk, kan løsse. Charlie Nook samler op, og så slutter det. FC Midtjylland finder en sen, men utrolig velgørende sejr. Men
det der selvfølgelig også er vidunderligt ved fodbold, det er, det er ikke altid det bedste hold, der vinder her. En kæmpe fejl af Djukic. Skal I have en lysscoring? Det er meget tæt på. Han er lige ved at koste en kasse her, den ellers stærke målmand, Filip Djukic. Jasovski på plads. Svensson får at vide, at han skal skyde. Han afleverer i stedet for til Frese, der lægger den ind. Sjællerup samler op. Sjællerup med afslutning, men lige på Djukic. Står godt placeret, og Spelman, der lægger sig i kunstgræsset og slår sig. Forvinding af Sjællerup. Jeg skal skyde, det gør han også, og det er et godt spark. Også en fin redning derinde fra Filip Djukic. Ja, det er da en mega fin redning fra Djukic, den her, for jeg tror, den brækker lidt til sidst, men altså, sidder den ude ved stangen, så når han jo aldrig derud. Djukic. Det er noget rigtig fint spark her fra Sjællerup, som vi vel roligt kan sige har været bedste mand, der sidder lige på ham. Tilbage til Frese, og det er et godt spark. Spiller en godt rundt her, Nordsjælland. Det er rigtig godt spil, Frese. Vi får ikke rigtig afvist den afslutning, og den bliver blokeret. Den havde ellers en god retning. Og det er en god bold i dybden. Måske en mulighed her til sidst til videre. Smed McKeeler gør med ind. Smed lægger ned McKeeler. Spiller han den ikke ind til ham? Får den ikke hurtigt nok? Heller ikke tilfreds? Nej, men hurtigt nok. Der var heller ingen præcision i den her, det her indlæg. Den skal bare trilles ind langs gulvet. Jeg kan i hvert fald sige, at jeg lige fået et lille besked her. Nu ender den 0-0. Sidst Nordsjælland spillede 0-0 hjemme mod en oprykker i Superligaen. Det var altså den 13. maj 2009 mod Sønderjyske. Det er så vores venner fra DanskFodbold.com, som fik den fyret af. Det er nogle år tilbage, så det er altså ikke hverdagskost, at der kommer en oprykker her og klarer en 0-0 mod Nordsjælland. Det må vi konstatere siden sidste gang var 2009. En 9. spillerunde, hvor FC København som eneste hold formåede at vinde på udebane. Og med FC Nordsjælland pointtab, ja, så er Silkeborg nu nærmeste forfølger til københavnerne. Men det kan der hurtigt ændres på i næste runde, som du selvfølgelig kan følge på vores kanaler og på Viaplay.